Malermester Lachner, det er Peter. Det er Lasse Borg, Danonkel. Hej Lasse. Grunden til at ringe til dig, det var jo fordi, at vi har kigget på det her brandskab og kommet med nogle idéer. Pernille har været sat på sagen, og så prøver hun har fundet et billede af en backpacker, der har tommelfingeren op i vejret. Og så har vi forestillet os, at hvis vi kunne sætte en laptop, altså en bærbar computer på skødet af hende. Nu er det jo den her tegning, kunden har købt til sin brandkasse. Men jeg har jo set, at de godt kunne bruge en tegning mere. Pernille kommer lige ud forbi dig i morgen og viser dig nogle skitser, hun har tegnet. Og så kan vi tage den derfra. Jeg tror, det var det, Lasse. Jamen, helt perfekt. Det er godt. Vi tales. Ja, vi gør. Godt. Hej. Goddag, Lasse. Velkommen. Tak skal du have. Jeg har en tegning med til dig i dag. Jeg glæder mig. Og fordi det er et computerrum, så har jeg lavet en laptop, hun lige sidder med der. Og det er en rigtig backpacker. Det er det, Ja. ikke? Og jeg tænker, at det er sådan rimelig relevant. Det må man sige. Er det ikke rigtigt? Det er helt genialt. Jeg har jo et andet forslag til dig også. Har du det? Ja, men ikke her. Vi skal jo lave alle jeres rum hernede. Ja. Og så jeg jo, I har en støvsuger stående. Ja. Kan du se den køjesæk? Ja, det kan jeg sagtens se. Det kan jeg sagtens se. Man skal jo selvfølgelig lave et eller andet, så den kan hænge på væggen, men hvis man kan implementere den sådan. Det er rigtig fedt, det der med at få det integreret. Det gør det også sjovere for folk, i stedet for at der bare står en støvsuger i hjørnet. Nemlig. Alfa og Omega, det er at finde lige nøjagtigt det, der passer til den branche, hvor den vægdekoration den skal være. Det vil vi rigtig gerne. Nå, Ja. det lyder godt. Det er ligesom du havde vist mig, agtigt. Ja, ikke? Og det fungerer sindssygt godt. Altså, det gør det bare lidt sjovere, ikke? Jo, det Vi synes har i jeg. mange år revet os i hovedet over de der røde skab der. Den løsning, vi har fået med brandskabet her, den giver for en relativt lille investering et sjovt input og lidt leg med rummet og går rigtig godt i spænd med den visuelle tråd, som vi prøver at få gennemført på hele vores hostel herude. At vi så har fået en laptop med indover, det er jo ekstra bonus, og det giver så, hvad kan man sige, sådan en guide til, når gæsterne kommer forbi, hvad er det, der er herinde? Jamen, det er noget med computer, og det er vores lille netcafé. Så oveni, at det er et sjovt input, så er det faktisk også effektivt i forhold til at hjælpe gæsten med vores faciliteter herude.